sono. Come non sono rigido? Ancora il mio Inigen. Ah, hey. No. Non sono. Così non mi sono Vieni qui. Tenez, on ne va pas le faire. C'est justement plus là aussi, ça. Yeah. Et il y a des pêches aussi. Il y a tout ce qui est le plus beau. C'est quel ongle là? Mais on peut rester comme ça, on va le figurer. Det var sådan, at der kom en ting. Men det er meget besværligt at se. Når den næste er kommet, så leger de bare helt sådan. De leger ikke. Det er bare unge, når de er så små, der så leger de. Så ligger de bare sådan, at de er nødt til at drikke med hele dagen lang. Hele dagen lang. Jeg tror, det er flere uger end lang. Jeg tror bare, at det hele dagen altså, når der er sådan cirka gået 10 sekunder, så er de allerede tørst igen. Hvis når de finder ud af, hvor pladsen sidder, så drikker de bare. Det er som en giraffe, og så er man lige på bøn. Og så skal man lige finde vej tilbage. Filmer du? Det er nok meget mere lyst ud, der er på kameraet, det er som om, at det er. Ja. Og så hvis vi bruger gardiner op, så er det lidt så lyst. Hvis vi det lige så lyst til ham. Altså det der bænd eller sådan en papkasse, ikke? Ja. Det er det. Den skal være så stor, de kan være i. Så er det stor! Nej, hvor er du heldig. Hvad er det? Victor? Ja, det er det. Jeg vil bare sige, hvor er det.